sæsonen er haft. Det eneste, jeg ved, det er, at det er onsdag, og vi er i Aarhus. Og i Prime Showcase igen. Tjek rygeren, den er lige her. Vi er på 21.40, og vi har Jesper Kuber Hauge. Stefan P. Today, today. Kom. Ja, ja, det. Ja,
Faktisk udelukkende til Aarhus, fordi at der ligger en tankstation uden for Aarhus, som er den eneste i hele verden, der sælger original pork rind, aka det, som I bedre kender som flæskesværet.